Hej, mit navn er Sanne, og jeg er kokken bag vegetarkassen. Vegetarkassen giver næsten sig selv. Den er fuld af grøntsager. Nogle er jordens allerbedste. Og det bliver suppleret med diverse proteinrige bønner, linser, kikærter osv. Nødder, quinoa. Det kan være pasta, det kan være nødler. Skønne dressinger og saucer, som for eksempel miso. Det kunne også være kokos. Det kunne være alt muligt andet. Det vigtigste er, at vegetarkassen giver dig grøn hverdagsmad inden for en rimelig tid.